Hej Skorpion! Så blev det maj måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her video det er til Skorpion, Sol, Måne og Ascendant. Og som jeg altid siger, vil jeg altid anbefale dig at se dit øh, måne- og ascendanttegn, også fordi nogle måneder vil de resonere bedre til dig, i din, end dit soltegn gør. Jeg vil også anbefale dig, at hvis det er sådan, at de videoer, øh, som jeg har lagt ud i den her måned, ikke resonerer til dig, så, øh, så gå et år tilbage og kig videoerne fra maj måned sidste år, det kan være, at budskabet ligger til dig der. Vi er alle sammen født på et forskelligt tidspunkt på et øh, forskelligt årstal, så derfor øh, vil det ikke matche alle den her video. Når det så er sagt, så videre til din læsning. Fordi øh, vi, øh, vi, vi, vi starter lige med de, øh, de dårligste nyheder først. Der er altså noget med, at du føler dig lidt såret, du føler dig lidt peget fingre af. Og, øh, og du føler dig lidt i jagthed, lidt uden for, øh, for flokken, og, øh, og det er lidt, det føler bare lidt ekstra sårbar her i øh, i maj måned. Øh, men det, der er vigtigt, det er, hvem er det, øh, hvor er det egentlig, du fokuserer din energi på, og, øh, og skal de her mennesker have lov til at dominere dig? Fordi jeg fornemmer rigtig meget også, at det er fordi, at, at, øh, at du i starten af måneden tager lidt offerrollen, og alle lidt ked af det øh, øh, i forhold til øh, nogle, nogle anlægner, der er sket tidligere altså øh, i sidste måned eller forrige måned det er det, jeg i hvert fald tydeligst får ind så, så øh, op, op på hesten igen fordi det bliver altså en måned, hvor tingene kommer til at gå stærkt, og det kommer måske endda til at gå meget stærkere, end du lige er forberedt på. Når vi har sværenes knægt, så er det ikke altid, vi er helt klar til alt det nye, der skal til at ske, og det bliver lidt angstprovokerende. Og det handler rigtig meget om at holde fast, fordi der kommer til at ske forandringer, og det kommer til at gå enormt stærkt for det kommer til at gå rigtig stærkt her i, øh, i maj måned. Så, øh, så så længe du har det for mente, så er det enormt vigtigt, at du husker at holde hvilepauser og husker at have dig selv med, fordi en af de ting, der også er oppe og vende her i, øh, i maj måned, det er The High Priestess. Og The High Priestess, hun taler altså til vores feminine jeg, hun taler til vores øh, dybeste og højeste selv og hun taler til vores underbevidsthed, vores intuition, vores mavefornemmelse. Kært barn har mange navne. Jeg tror du er med på hvad det er, jeg mener. Så hvad er det egentlig du mærker? Og, og, og hvorfor er det du føler som du gør lige nu? Stil dig selv nogle nogle åbne spørgsmål. hvad hedder det? Fordi fordi den her såredhed, er er det fordi du tager tage sårene på forskud, eller handler det, handler det om, at du skal se tingene i et andet perspektiv. Overordnet så handler det i hvert fald rigtig meget om at være, være tro mod dig selv øh, og lytte ind af. Der er altså nogle beslutninger, der skal træffes omkring økonomiske anlægninger. Jeg ved godt, at du de sidste par måneder har fundet omkring økonom, øh, økonomien, men, øh, men det er altså ikke anderledes i, øh, i den her måned. De to øh, bag de to mønter handler altså om en økonomisk beslutning så og det jeg får ind det er at der er altså noget omkring nogle forretningsaftaler der træder i kraft eller har mulighed for at træde i kraft her i maj måned der er, der er altså øh, øh, der er nogle dokumenter der skal, der skal underskrives øh, og der er nogle forretningsaftaler der skal falde på plads det kan være nye, øh, øh, nye kontrakter det kan være en, et nyt arbejde øh, men hvorom alting er så kan jeg se at der har en påvirkning på din, øh, din økonomi øh, men det er altså det er lykkebringende du kan næsten se hvordan han sidder med armene i, I vejret øhm, Der er Der er også nye begyndelser øh, så, så når vi taler Om øh, om sværenes S, nye begyndelser Som, øh, som er, er noget du har Ventet på, og i det her tilfælde Der ser vi øh, øh, en hund ligge på operationsbordet og få sin operation. Og jeg har altså lyst til at sige, at hvis du har ventet på en, en, en dato for en, en, en planlagt operation, så vil den med al sandsynlighed falde her i maj måned, eller du vil få indkaldelsen i maj måned til den her operation. Øhm, og, øh, og, jeg, og jeg har også lyst til at sige, at når vi, når vi taler når vi taler sværernes S, så taler vi altså om, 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 noget, vi har ventet på, en sejrsfølelse. Noget, noget der giver os, eh, giver os noget godt, selvom det kan virke lidt, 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 skræmmende, det her kort, så er det altså en transformation. Nogle gange er vi nødt til at få fjernet noget rent fysisk i vores krop, og få det erstattet med noget andet, for at den her nye begyndelse kan, kan, kan opstarte, øhm, for at, at man kan blive helt rask, hvis man har et sygt knæ for eksempel. Øhm, der, er, øh, der er virkelig lykke undervejs. Du har fået syv, øh, nu skal jeg lige være sikker, syv mønter. Der er rigtig meget med økonomi. Og når vi taler syv mønter, så taler vi altså om muligheder. Vi taler om, øh, og, og, om beslutninger, der skal træffes, som, som involverer din økonomi. Øhm, Nye muligheder, som banker på døren. Og det handler om, at du skal træffe et valg. Og valget går på, hvad er det, der skal ske omkring din økonomi? Hvad er det, der kan bringe vækst ind i dit liv? Det kan være i din forretning i din virksomhed det kan være i hvad hedder det, i forhold til at du kan, kan opnå at komme på den drømmerejse du gerne vil have eller eller få øh, nyt udstyr til din, til din virksomhed som, som koster mere end, øh, end antaget kreativitet det her med at tænke ud af boksen og, øh, og, og, og åbne for de nye muligheder som, som står over for dig, men de syv mønter åbner i det hele døren for kreativ tænkning og tænke ud af boksen og øh, øh, og række ud efter øh, øh, for det ekstra, der er at hente rent økonomisk. Og det er der. Øh, der, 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 er masser, der er masser af muligheder. Øh, så du, øh, så du, du har du også fået ni mønter. Altså, ammen altså. Og, øh, og ni mønter er jo et, øh, også det her lykkebringende kort, som kommer med transformation Nye begyndelser. Det handler om at, at, at se tingene i, det, i et andet perspektiv. I det her tilfælde, der ser vi en kvinde, der sidder med en, en brunch lærken og, øh, og, og hygger sig, samtidig med, at hun, øh, at hun læser en bog. Og jeg kan altså ikke lade være med at sige, at måske det i virkeligheden vil være rigtig godt for dig, at holde noget ferie her i maj måned. At holde noget ferie. Øh, tag tid til dig selv. Læs en god bog. Øhm, smæk benene op og se noget, en, noget, noget Netflix, eller øh, se en god film. Lav noget, lav noget hygge, men fokuser på, hvad, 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 der er, hvad der er godt for dig og dine, og, og dine tanker. For det vil altså også styrke øh, din, øh, din, din økonomi, at du, at du får det her outbreak. Øhm, så har du fået. stavenes connect. Stavnes knægt. Og øh, og Stavnes knægt, der er altså også øh, fuld fart frem. Øh på, uh, på gadejørnet. Uh, han er uh, han er mindsat og, og målsat, så der er altså, der er virkelig fokus på det, uh, de økonomiske aspekter for skorpionens liv her i uh, i maj måned. Og tingene kommer til at, at tage en uventelig hurtig fart. Husk at, uh, uh, at, at, at tage der pauser. Husk og, og give, dig, give dig ro til at restituere, for der sker virkelig, virkelig noget i, i hele dit system i, i, maj, i maj måned. Øhm, lad, jeg har trukket et engelkort til dig, og du har fået kortet: lad ikke solen gå ned over din vrede. Så, så slip, et, slip tidligere skuffelser. Slip øh, den vrede, som, som du end måtte bære rundt på i, øh, i din krop og i dit, øh, i dit system over øh, øh, eventuelt tidligere svigt, du har været, været udsat for. Giv det fri, fordi det skal ikke have lov at fylde mere. Øh, nu skal du videre. Øh, og så har du fået kortet drøm og lad sjælen rejse. Apropos at det måske vil være en virkelig god idé for dig at komme, komme på en ferie og øh, få lidt, lidt, lidt fred og fri og ligge ved en swimmingpool eller gå ud i bjergene eller øh, whatever, men, øh, men komme lidt på eventyr, for det trænger du i, i den grad til noget. noget øh, Mind release altså øhm, og nogle gange den eneste måde vi kan kan slippe alle de her energier på, det er at komme fysisk et andet sted hen. Øhm, så tage en tur i i, i sommerhus eller øh, pakke teltet og, øh, og og køre en køre en tur væk. Bare det, at du kommer væk fra de øh, vante der rammer. Så har du altså fået kortet af bounds, handler om overflod. Det handler om, om, om kærlighed. Så øh, så spred vingerne og vid, at, øh, at, at tingene kommer altså til at gå lige præcis den, øh, øh, hvad hedder det, i den hastighed, som er, er rigtig for dig her i, øh, i maj måned. Og det sidste kort, jeg har til dig, det er kortet Possibility. Så vid, at øh, alt er muligt for den, der bærer viljen i hjertet, har jeg hørt en klog skuespiller sige på et tidspunkt. Øhm, spred dine vinger, vis verden, hvem der bestemmer, og tag styringen over dit liv, fordi du er intet mindre end fantastisk. Det var, hvad jeg havde til dig, kære Skorpion. Jeg ønsker, at du får en helt igennem fantastisk maj måned. Keep up the good work. Skid godt gået. Klik ned i hjørnet på abonner, så får du alle mine nyheder, hver gang jeg uploader videoer. Følg mig inde på Facebook eller på Instagram. Og ellers så ses vi til en ny læsning i næste måned. Tak fordi du så med. Hav det godt. Hej hej!